et forsøg på at fordybe os bare en lille bitte smule i grannåle og gobler, så bliver vi altså også nødt til at tale med Werner Waffelgren. Werner Waffelgren, han sidder på grænsen mellem Hvidovre og Rødovre og er klar med sin kommentar. Han har nemlig også kastet sig ud i det her fantastiske gastronomiske univers. Lige så snart en restaurant har fået Michelin-stjerne, så skal den ikke regne med min kone og mig som gæster. Jeg husker så tydeligt, som det var i går, at min kone og jeg, vi gik forbi restaurant Oma, eller hvad den nu hedder, og det var den 12. februar 2013 kl. 17.34 præcis. Ganske vist uden at spise hverken myrer eller gobler. Jeg så selv på mit armbåndsur, hvad klokken var. Vi blev begge ramt af diarré, som en af restaurantens rasende gæster kastede på os lige her på min overfakke. Det er det værste svineri, jeg nogensinde har oplevet, bortset fra dengang i 1948. Og jeg fortalte dem om det. Min kone kastede en hel tallerken stegt flæsk med basilisov ned i skødet på mig, kun fordi jeg understod mig i at beklage mig over, at sovsen var klæget. Så fik hun en endefuld, som hun aldrig har glemt siden, på trods af, at hun er gået hen og blevet dement. Så taler hun stadig om den endefuld. Men nu har jeg fået noget med min arme. Det er ikke længere at kunne slå. Det er ikke let at være menneske. Det er ikke let. Det er faktisk, for at sige det lige ud, noget lort. Ikke mindst, når det går ud over Sheriff Stjernen, Werner Waffelgren, på grænsen mellem Rødovre og Hvidovre.